solen skinnede fra en blå himmel, da kronprinsparret og deres børn nød en dejlig karettur gennem Dyrehaven. Efter ankomsten til Eremitageslottet skyndte de kongelige sig hurtigt op på balkongen for at nyde den traditionsrige Hubertusjagt. Kronprinsessen hyldede på fornem vis for første gang dagens vinder med kronprinsesse Marys ærespræmie. Og derefter var det igen tid til en festlig karettur, der gik hjem af. Billedbladet Danmarks royale ugeblad.